I dag skal vi se på vores transistoropstilling, som vi kender fra øvelse 6. Og ligesom vi gjorde det i øvelse 6, så skal vi se på transistoropstillingen, når den benyttes som en digital opstilling. Det vil sige, at vi skal altså have en forsyningsspænding VCC, der er 5 volt. Den har jeg sat på allerede. Og vi skal så definere et digitalt input. Det har vi på basissiden af vores kredsløb, det vil sige, det er altså connectoren her på den her side. Og vi har vores digitale output, som er den connector, vi har på den anden side. Og vi husker, at i et digitalt kredsløb, der refererer en outputspænding altid til ground, ligesom vi kender det fra analog kredsløb. Og det vil sige, at når vi måler outputspændingen fra kredsløbet, så er det altså altid den her spændingsforskel, vi måler med plus på outputbenet og med minus på referencepunktet. Og vi kan se lige nu, som opstillingen er stillet op, at der er en outputspænding fra det digitale kredsløb på lige knap 5 volt. Opstillingen, som jeg har lavet her, er en digital inverter. Den har vi stiftet bekendtskab med allerede i nogle af de forrige lektioner. Og vi kan jo prøve, om det er rigtigt, at kredsløbet virker som digital inverter. Nu har jeg forbundet en ledning til inputtet, og hvis jeg tager den her ledning og forbinder til 0, ja, så har jeg situationen fra før. Så har jeg altså en outputspænding på 5 volt. Tager jeg nu min inputledning og forbinder til et digitalt ettal, altså højt, så kan vi se, at nu skiftede outputspændingen meget brat. Den skiftede til noget, der er meget tæt på 0 volt, nærmere bestemt 80 millivolt eller 0,08 volt. Så her har vi demonstreret, at opstillingen fint virker som en digital inverter. Der hvor den her opstilling har nogle alvorlige begrænsninger, det er så i forhold til, hvis vi begynder at belaste den. Og det er ikke noget, vi normalt har tænkt over i digitale kredsløb, før vi er begyndt at dykke lidt dybere ned i de digitale datablade. Og det, jeg vil vise jer her, det er det, der er svaret til spørgsmål 2 i øvelse 6, der altså handler om at variere den belastning, vi sætter på det her digitale kredsløb, og samtidig observere, hvad der sker med outputspændingen. Det her multimeter, det lader jeg sidde fast på outputspændingen, så vi hele tiden kan holde øje med, hvordan at den opfører sig. Det første, jeg vil illustrere, det er, hvad der sker, hvis jeg belaster det høje output. Det vil sige, at jeg tager mit input og sætter lavt, så får jeg mit nultal inverteret, der giver et ettal. Og det ser jo fint ud. Det giver 5 volt. Nu tager jeg så en belastning, og jeg tager samtidig et multimeter mere, et amperemeter, som kan måle, hvor meget strøm, der går igennem belastningen. Og jeg slutter nu belastningen til, således at den kommer til at sidde imellem outputbenet og groundpunktet. Og der fik vi sat belastningen på, og vi kan se, at nu kom der til at gå en outputstrøm på lige knap en halv milliampere, men vi kan se, at det gik allerede voldsomt ud over outputspændingen, der nu er faldet til omkring 4,5 volt. Det jeg nu vil gøre, det er, at jeg vil gradvist forøge strømmen i belastningen, det vil sige at gøre belastningen mindre i ohm. Og hvis vi kigger på multimeterne, så kan vi se, at strømmen vokser. Men lige så lineært som strømmen vokser, lige så lineært aftager outputspændingen. Og hvis vi lige tager et ordentligt spring, så kan vi se, at når vi er kommet op på en outputstrøm på i omegnen af 1 milliampere, så kan vi se, at vi har allerede mistet en hel volt af vores outputspænding. Og kommer vi op på 2 milliampere, så kan vi se, at vi har mistet over 2 volt på vores outputspænding. Og at vi mister så meget på outputspændingen, ja, det skyldes ganske enkelt, at vi har en indre modstand i kredsløbet på 1 kilo ohm, nærmere bestemt den ene kilo ohm, som udgør vores RC. Og vi kan se, at bliver vi ved med at forøge outputstrømmen, så går det helt galt. Og nu er der jo på ingen måde tale om et digitalt ettal længere, men et meget bestemt nultal, når vi er helt nede på en halv volt outputspænding. Og det kan vi se, at det skete altså i det interval, der gik fra 0 og op til 4 milliampere. Nu prøver vi at tage belastningen væk igen. Ja, vi har ikke ødelagt kredsløbet, kan vi tydeligt se, for det virker lige så fint, som det gjorde før. Vi får vores digitale ettal ud, når bare ikke vi forlanger, at der skal trækkes strøm.
Lad os nu prøve at belaste det lave output. Det er det output, hvor vores transistor ikke er i cutoff, men hvor transistoren i stedet er i mætning. Og vi genkender situationen fra før. Vi har en outputspænding, der er meget tæt på 0 volt, i det her tilfælde de 80 millivolt, og vi skal igen have forbundet vores belastning. Når vi skal forbinde belastningen til det lave output, ja, så skal vi i virkeligheden anbringe belastningen sådan, så at den sidder imellem vores forsyningsspænding. Så den sætter vi til her, den ene ende. Og vores outputpunkt her i den anden ende. Og det vi kan se, det er, at på samme måde som før, vi har nu en belastningsstrøm på en halv milliampere, men hvor vi før allerede mistede en halv volt, når vi belastede med en halv milliampere, så kan vi se, at vi har overhovedet ikke påvirket outputspændingen. Og gør jeg nu på samme måde, som jeg gjorde det før, at jeg gradvist øger strømmen i belastningen. Vi kan se, at den kryber fint deroppe af, vi nærmer os en milliampere. Så kan vi samtidig se, at der sker faktisk ingenting overhovedet med outputspændingen. Den ligger klippestabilt. Ganske små ændringer. Vi er nu på en spænding, der hedder 0,1 volt, men stadigvæk et meget, meget sikkert digitalt nultal. 110 millivolt stadigvæk. Rigeligt til at sikre, at outputtet bliver fortolket som lavt. Og vi kan se, at nu er vi faktisk helt op på en outputstrøm, der ligger på ca. 4 milliampere, og stadigvæk holder vi os på en spænding, der er under 0,2 volt, og altså rigeligt godt til at garantere et digitalt nultal. Se, det var ikke svært at forstå, hvad der skete, når vi belastede det høje output, for der belastede vi et kredsløb, hvor den lineære komponent var i cut-off, det vil sige, hvor den ulineære komponent var i cut-off, og altså ikke havde nogen indflydelse på kredsløbet. Så vi havde en forsyning og en indre modstand. Men lad os prøve, om vi kan forstå, hvad der sker her, når vi belaster det lave output. For at forstå det, skal vi have fat i transistorens karakteristik. Og vi skal have fat i transistorens output-karakteristik, som vi jo husker ser ud på den her måde. Vi har hele den her familie af kurver, og afhængig af hvilken basisstrøm vi har, ja, så er det altså en bestemt af de her kurver, som vi gør brug af. Og i vores tilfælde har vi en forholdsvis høj basisstrøm, så vi kan regne med, at det er en af de kurver oppe i toppen, som vi skal kigge på. Når man designer et digitalt kredsløb, så sørger man for, at arbejdslinjen for kredsløbet kommer til at ligge på en sådan måde, at den er tilstrækkeligt flad, så man er sikker på, at man holder sig i det mættede område. Og det mættede område, det er herude, hvor alle kurverne de falder oven i hinanden, tilnærmelsesvis parallelt med y-aksen. Og vi ved fra vores transistorteori, at de punkter, holdepunkter, vi har på linjen, der er nemme at forholde os til, det er et punkt her, der hedder VCC, 0. Så her har vi altså 5 volt, 0. Og at skæringspunktet med y-aksen, ja, det har selvfølgelig koordinatet 0, og så ved vi, at det hedder VCC over RC. Og der skal vi altså bare sørge for, at RC er tilstrækkeligt stor, til at vi kommer tilstrækkeligt langt ned af kurven her, til at vi kan garantere, at vi kommer i mætning. Det der så sker, når jeg sætter en belastning på, og jeg sætter belastningen imellem forsyningsspændingen og outputbenet, ja, så sker der teknisk det, at belastningen kommer til at sidde i parallel med RC. Og når to modstande kommer til at sidde i parallel, ja, så ved jeg, at så bliver resultatet altid mindre end den mindste af de to modstande. Altså dermed også langt mindre end RC. Så det, der vil komme til at ske med mine arbejdslinjer, det er, at det her punkt, hvor jeg har forsyningsspændingen 0, det ændrer sig ikke. Det andet punkt, ja, der har jeg så forsyningsspændingen divideret med parallellen af de to modstande. Når parallellen er mindre, og der skal divideres med den, så bliver resultatet større. Altså rykker det punkt, der er skæringspunktet med y-aksen, det rykker gradvist opad. Men jeg kan se, at hvis jeg, så længe jeg er på det helt fuldstændig lodrette stykke, så selvom punktet rykker opad, så får jeg en større strøm, men jeg får ikke en større spænding. Vi kan se, at koordinatet på den vandrette akse her ændrer sig nærmest ikke.
Og det var det her næsten lodrette stykke, vi kunne se, da jeg skruede op for outputstrømmen, og der skete næsten ikke noget med outputspændingen. Hvis jeg nu skruer endnu mere op for outputstrømmen, så ser vi, at det pludselig går galt. Nu steg spændingen meget pludseligt, næsten til en volt, selvom jeg kun øgede strømmen med en enkelt ekstra milliampere. Men det der skete var, at nu var jeg kommet helt herop i hjørnet. Nu kommer jeg rundt om skulderen på kurven her, der hvor kurven lidt populært sagt knækker. Og når jeg kommer derud, hvor kurven knækker, ja, så er det ikke bare y-koordinaten, der ændrer sig. Det gør x-koordinatet også. Og så kan jeg altså ikke længere garantere det lave output, som var det, jeg ønskede mig. Men indtil jeg når det punkt, der har jeg altså en meget sikker garanti for, at et nultal, det skal nok forblive et nultal.